Ej, det er først nu, jeg ser, at jeg har fået en bumslig pande. Det er altså ikke det, jeg vil sige. Men der fik jeg også lige den fun fact med. Hvad er det, der sker for vejret? Altså, jeg er da glad for, at jeg ikke skal ud og løbe i dag. Jeg har hviledag. Og jeg vil sige, det går meget bedre med mine ankler og ben. Altså, jeg tror faktisk, vi er meget tæt på at være tilbage. Altså, de er stadig ømme. Specielt baglårene, synes det. Sådan set. Og ballerne, sådan set også. Men jeg tænker, vi snart er tilbage. Der går i hvert fald ikke så lang tid. Vi skal også ned og løbe i næste weekend, så det er lidt begrænset, hvor mange intervaller vi får lavet. Så det er jo lidt en sjov periode, både med, ja, jeg vil gerne under de der 33. Så det tænker jeg helt sikkert sker den 21. Det er i hvert fald målet. Om jeg så skal dø for at prøve det, så gør vi det. Vi går all in, og så... Så ser vi, hvad der sker. Men hop lige ned i kommentaren, og så skriv, om du har været ude at løbe i dag. Der kommer også nogle shorts. Jeg ved ikke, om I får notifikationer. Jeg prøver lidt mere at lægge en video op og en short op. Og ideen er, at de to ikke skal bekæmpe hinanden. Så folk skal jo gerne se mine videoer, og så skal de kun se mine shorts i shorts feedet. Altså de der, hvis man vender kameraet sådan her. Og så... de der små 15-60 sekunders videoer. Og der skal jeg også komme til at lave nogle skoreviews og nogle tips og tricks på det her ene minut. Jeg kan se, at det fungerer helt sindssygt. Der kommer mange flere til i forhold til at lave sådan en video som en helt almindelig træningsdagbog. Så shorts er vejen frem. Og jeg tænker også, at vi inden længe skal have en dive down i min YouTube Analytics sammen. Både for hvad jeg tjener, hvor mange visninger jeg får, hvor mange subscribers der kommer til. Alt det sjove. Vi kan lige så godt være transparente, men jeg skal altså ikke ud og løbe i dag. Vi har tænkt enkelt gæster, Gitte, Kirstines veninde er her, så vi skal op og lave noget mad. Det er da, hvad vi lige skal hoppe op og se, hvad det er, vi skal have. Der er service på. Jeg skal simpelthen ikke gøre noget som helst, så nu sætter jeg mig her sammen med Marley. Skal du også og se en video? Ja, skal vi se en video, Marley? Skal vi det? Ja. Hun har været i bad, så hun er lidt våd. Hun var lidt beskidt, så hun skulle lige. Det var et bad, var trængende, vil jeg sige. Det var, og så var nogen helt firkantet, fordi at hun er våd.